Hej og velkommen til. Og så skal vi til det igen. Vi har fået en ny boks, vi skal åbne i dag. Og den her gang der er det en Topps Knockout 25-26. Og det er en boks med nogle specielle rookies, vi kan få, som er meget spændende, hvis vi er heldige. Og det er, at vi kan få Estevao, vi kan få Max Staumann, eller vi kan få Lennart Karl. 3 af de rookies, som rigtig mange jagter i øjeblikket, som har en høj værdi. Så der er stor chance for, stor skal man nok ikke sige, fordi de hits, vi har fået de sidste par gange, det har ikke været super godt. Så det er ikke en stor mulighed, men der er i hvert fald et par rookies, der er værd at jagte i den her boks. Så lad os gå i gang og se, om vi kan være heldige den her gang. Og her, der er den. Topps Knockout. Hvad kan vi få i boksen? Der er 25 kort. De er fordelt i 5 pakker. Der er garanteret 2 nummereringer. Der er garanteret 1 autograf. Hvis vi er rigtig heldige, som der står her i nogle af de lucky boxes, så kan vi få en autograf med en relic eller patch, som kan være et stykke trøje. Og de er jo lidt mere værd, når du kan få begge dele. Så lad os se, hvad vi kan få. Der er de 5 kort i hver. Der er garanteret 2 nummereringer og en autograf. Så det er i 3 af dem, vi i hvert fald skal få et eller andet. Så lad os starte og se, om vi kan få noget i den første. Der er noget Valverde. Og nummereringerne i den her boks, de går kun til 99. Og det er jeg ret glad for, i stedet for nogle gange, man har nogle bokse, hvor de går helt op til 399. Så trods alt kun 99. Alisson Santos, en af de andre rookies, man også kan få i boksen. Vi får en til 99 lige med det samme. Er der nogen, der kan fornemme, hvem det er? Kunne det være en Lennart Karl? Nej, det kunne det i hvert fald ikke. Daniel Svensson er vores første nummerering. Jeg kender desværre ikke lige ham. Det må jeg ændre. Jeg vil også sige, i forhold til de hits, jeg laver med de bokse her, det er utroligt. Ofte de ligger på 99 og 75. Jeg synes ikke rigtig, de kommer meget lavere. Det er trods alt en rookie. Så lad os da håbe, det er en rookie, der kan slå igennem. Det er bare ikke en af dem, jeg har hørt så meget om. Barcola. Mukasa. Copenminers. Nå. Første pakke. Første hit, kan vi vel kalde det. 68 ud af 99 mulige. Daniel Svensson. Vi jagter videre. Paul Nebel. Nuno Mendes. Og nu har jeg lagt mærke til, at nummereringerne eller hitsene, de kommer som tredje kort. Eller tager jeg fejl? Var det ikke tredje kort? Ja, nu skal det ikke være nogen autograf eller noget. Nej, fordi det er ikke lige ham, jeg ønsker en autograf med. Det må godt være noget lidt større navn. Star player. Illis, han kommer også til en større klub snart, det kunne jeg forestille mig. Han skal videre. Lewandowski. Det var det. Vi jagter videre. Så nu ved vi, der skal være 2 hits mere i de 3 pakker, så måske der er noget nu. Solanke. Se, der ligner noget anderledes farvespil her, eller er det... Nej, det bliver stille og roligt. Monaco. Fordi... Så
Og nu begynder jeg at hive det hele med ned her. Ej, det må ikke... Jeg er lidt bange for de autografer, fordi... Jeg synes ikke, jeg rammer de store navne. Det må ikke være en autograf. Lad være. Tak. Puha. Romeo. Hey. My man. Pavlovic. Jamen nu ved vi, at spændingen, den boomer. Der er 2 pakker tilbage, og vi rammer noget i begge 2. Lad os nu håbe, vi rammer noget ordentligt. Kom nu. Kom så, Kofane. Giv os noget godt. Alle de penge, vi bruger på de bokse, må der give et eller andet. Okay. Så. Nu ved vi, at der kommer noget. Nu lægger vi den lige bagerst. Ikitike. Gakpo. Trossard. Og så er vi tilbage der. Og jeg har desværre en fornemmelse af, at det er en 99 igen, for jeg synes... Altså navnet afslørede jeg så lige ved at gå ned i bunden. Og... Nej, det var så med en 99 igen. Det er utroligt, at jeg ikke kan få lavere. Så er spørgsmålet, om det er en auto, eller om den næste er autoen. Altså, hvad er det en okay auto for med 99? Det var autoen. For der ikke kunne Valverde. Som Madrid-mand, så er det jo fint. Så er jeg jo tilfreds med at få en auto med Valverde. Det er jeg. Det er helt sikkert. Det er bare de der 99. Kom nu længere ned. 10. 25. Et eller andet. Og jeg synes, kvaliteten er faktisk ganske udmærket. Pæne hjørner og så videre. Ja, det er ikke så dumt. Når man er en Madrid-mand, så er det ikke helt skidt. Men den der 99'er der. Nu kan det jo være til gengæld, at efter vi har fået 2 gange 99, så skal vi have en one of one. Jeg kan mærke det. Jeg kan mærke det. Så prøvede lige at gøre det lidt mere spændende ved at smide ham om bag. Griezmann, starplayer. Liseret, du er... Olise. Og han er også varm for tiden. Sabany. Rookie-kort. Med... Mur. Jeg kan ikke udtale det. Sorry. Nu kommer vores sidste nummerering. Er den blå igen? Ej, nu stopper du. Det er da utroligt. 99, 99, 99. Hvad helvede foregår der? Nuno Mendes. Altså, kortet er flot, men 99, 99, 99. 3 gange 99. Altså, hvad er meningen? Så, man kunne få nummerering max op til 99, og alle kortene blev 99. Wow. Lad os lige se en gang, hvad vi så har fået.
Så kigger vi, og så skal det lige siges, ud af de 25 kort, i sådan en boks her, så koster sådan en boks 1.500. Og så har vi fået 3 kort til 99. Jeg synes ikke rigtigt, vi har heldet. På et eller andet tidspunkt, så bliver vi nødt til at få den største banger. Jeg synes, vi sparer op til det her. Så, hvad har vi fået? Nuno Mendes, 89 til 99. Daniel Svensson, 68 til 99. Et rookie card. Jeg kender ikke så meget til ham, så jeg håber, at han bliver crazy. Og så den vigtigste, autografen. Valverde til 99. Som jeg sagde før, som Madrid-fan, så er jeg super glad for at have fået faktisk en Madrid-mand. Det vil jeg sige. Men jeg synes, 3 nummereringer til 99. Og hvis nu det her havde været en af de 3 andre, som jeg nævnte før, Dagmand, Estivao, Lennart Karl, så har det været lidt noget andet. Men vi tager det med. Håber han tryller. Og så er jeg glad på vegne af, at det er Madrid. Men jeg er sgu skuffet over de der nummereringer. Det var en tynd omgang. Så vi prøvede lykken igen. Og som jeg siger hver gang, husk nu på, at det med åben bokse, det er ikke noget, du vinder på. Det gør du, fordi du synes, det er sjovt, og det er spændende. Og man kan godt gøre det en gang imellem. Lad være med at gøre det for meget. Du vinder ikke på det. Det gør du ikke. Gå ud og køb det, du har brug for af single kort, og gå efter det i stedet for. Det kan bedre betale sig økonomisk. Men det var sjovt, det var spændende, og de næste par videoer, jeg kommer med, bliver ikke bokse. Nu har vi åbnet et par stykker på det sidste. Nu holder vi en lille pause med det, i stedet for at vi fokuserer på noget andet til jer. Det kunne jo være, der kom guide nummer 2 til jer. Og så tænker jeg at vise lidt ud af min egen samling til jer. Og den vil jeg dele op i 2 afsnit. Så de næste 3 videoer, det bliver ikke bokse, det bliver lidt noget andet. Men håber vi ser dem alligevel. Så hvad har vi at sige? Ja tak, og vi ses næste gang. Hej.